Til vores video, eller vores liv. I denne video skal vi bare lave en bilkablog, og vi er sammen med Husna. Hej. Og vores fætter. Så ja, yeah, let's go. Så vores bedstemor vil faktisk gerne på YouTube. Sig hej. Hej. Der er sådan nogle lidt grimme strømmer på i dag. Jeg har ikke strømmer på. Så vores fætter går lige derovre. Nu er vi på vej til legeplads. Jeg ved godt, at jeg sagde, at vi skulle til Bilka, men vi skulle lige først stoppe ved legepladsen. Ja. Putte mascara på, ikke? Og jeg fjernede det igen, og jeg blev sådan helt sort under øjnene. Så I skal ikke tænke på, at jeg lige er grædt eller sådan noget. Oh my god. Hvad laver du lige nu? Jeg prøver at hoppe af. Så er vi på lege. Eller okay, vi skal gynge nu. Ja, vi ses. Og vi vil rigtig gerne have dem her. Vi tager sølv. Vi lidt videre og kigger. Der er også mange ting her, men det er ikke noget, vi er interesseret i. Se, hvor cute den her er. Jeg holder den. Bare sidde den. Okay, nu holder vi bare sådan. Jeg synes ikke, jeg vil ikke være... Eller, ja, så jeg bliver bare tilbage. Du kan godt, jeg synes, du har brug for det. Ja. Ja, jeg putte den lige på plads, fordi at den var lidt... Den klip-ting. Ja. Det er sådan... Så nu kigger vi lige efter noget mad. Vi gider ikke lige filme med. Der er nogle andre, fordi... Så ser det godt ud. Er det flot? Vi er jo lige i det her make-up-rum. Vi har været der, jeg tror, i 30 minutter. Og så fandt vi ud af det her. Og de havde ikke flere eyelash curlers. Se, hvad hun overgår. Jeg fik den her. Jeg fandt den her lip-olie. Brow styling soap set. Jeg ved ikke, hvad den her koster. Det er bare sjovt. Hvad er den her koster? Den her koster 20. Ah! Vi har valgt det, vi gerne vil have. Så der er sket masser af ting. Først så kunne man komme til at købe spidskål i stedet for salat. Så gik vi tilbage, og den samme kasse. Så købte vi salathoved. Og så gik vi til den kasse igen, fordi vi manglede yoghurt. Og, også fordi nudler, vi glemte hele nudler og suppen og al vores aftensmad. Altså, hvad til? Hele grunden til det her var, at vi skulle købe aftensmad og den der salat. Og så glemmer vi altså, de ting, vi glemmer. Det giver ikke. Så vil vi ikke lige have filmet, men vi er i gang med at lave nudler og sådan noget. Vi har nudler ud af den her ting, så det er okay. Bare stop. Det er vores fejl, og så har jeg lavet salat. Der er en lille salat. Ingen af dem vil have soja, men jeg kan godt lide en soja. Okay, så har vi lige spist færdigt. Se, hvor der sidder en nudler på din arm. Men hvor?